Vi får ikke mere af den, men vi kan lære at styre den bedre. Tiden. Derfor har jeg inviteret to tidseksperter i studiet for at høre, hvordan vi så gør. Og Stine Marie Nielsen, hvordan styrer du din tid? Jeg prøver at være ærlig over for mig selv og tage stilling til, hvad jeg putter ind i den. Og Charlotte Witt Klitgaard, hvad er dit bedste greb til at styre tiden? Lav en prioriteret liste og kom i gang. Så uanset om du har tid eller ej, så kig lige med i denne her særudgave af Fit Talk, hvor det virkelig handler om at få styr på tiden. På gensyn. Det er muligt at se mere DK4 Fit hverdag fra 7 til 8 og 12 til 13. Tirsdag aften kl. 20 samt lørdag fra 8 til 11.